Og den hedder simpelthen slet og ret, hvad kunne jeg have gjort? Hvad kunne jeg have gjort? Hvad kunne jeg have gjort for dig, når en anden ved dag? Hvad kunne jeg have gjort for dig, den time den gik? Den time den endnu fik, hvad kunne jeg have gjort? Hvad kunne jeg have gjort? Thank you.